Gustav, hvis vi skal starte på de helt store linjer, så har du været i Midtjylland-regi, siden du var 11 år gammel, ja, til den dag i dag. Du er gået fra at spille ude i en lille bitte samarbejdsklub ude i Roslev til klubsamarbejdet Herning Elite Akademiet, førstehold i Midtjylland. Hvordan vil du sådan helt overordnet sætte ord på den rejse, du har været igennem? Det har været vanvittigt. Det er jo næsten helt tilbage til alt, jeg husker. Det har været med en rød og sort trøje på. Altså, man gider ikke bruge ordet rejse, men det har fandme været noget af en rejse og op- og nedture og sindssyge oplevelser, både på og uden for banen og rejser og så mange gode mennesker, og man har fået så mange gode venskaber med på vejen, så det har været nogle sindssyge, det er 11 år nu, så det er lang tid, men det har fandme været fedt. Kan du prøve at sætte ord på nogle af de største øjeblikke, du har haft i Midtjylland-regi? Der er jo mange at vælge mellem. Altså, når man har været der i 11 år, det er jo klart, det er jo en halv menneske eller for dig. Selvfølgelig tiden på akademiet, din debut på førsteholdet, du bliver topscorer og har vundet en del titler efterhånden, også har spillet i Europa. Hvad for nogle nedslag vil du lave som de største højdepunkter som personligt for dig i FCM? Jeg tror Champions League-kamp mod Liverpool på Anfield. På MCH Arena. Det på både Anfield og MSU Arena var sindssygt. Og så selvfølgelig husker jeg jo kampen mod Manchester United på akademiet. Første kamp, jeg nogensinde spiller på MSU Arena, hvor vi lige fik lov at spille derinde. Det var monster fedt. Og så, som du siger, sidste sæson at blive topscorer var også kæmpestort. Men der er så mange fede ting at vælge imellem. Jeg får sindssygt mange gode oplevelser med på vejen. Så det er svært lige at tage en ud, men jeg tror, hvis jeg skulle vælge en, så var det at spille mod Liverpool. Men inden du kom til alle de ting, du opridser her, der er jo en tid, hvor du går på efterskolen og på Easy, hvor Svend, der er sportschef i dag, jo også havde en rolle. Og der ved jeg, at der er en episode, eller måske flere, men hvor han er fat i der. Kan du prøve at fortælle om den der tid på Easy, og hvad det var, Svend, han måtte hjælpe med? Jamen, da jeg startede på efterskolen, der var jeg lidt en rebel, og havde lidt var ikke blevet helt moden endnu, og havde nogle ting, der skulle prøves af og sådan noget. Og det er jo ikke noget, der går hånd i hånd med sådan en klub som Midtjylland. Så jeg blev sat på plads et par gange, og blev faktisk smidt helt ud af efterskolen i et måned. Skulle ned og spille på andenholdet i IKAST, det var sgu lidt en skør tid, men jeg opførte mig ikke ordentligt, og så skulle Svend sætte sig i respekt. Men efter det, så har der aldrig rigtig været nogen problemer uden for banen. Det lærte jeg noget af, og han ringte også til mig i går og sagde, at det var måske meget godt, at han ikke smed mig helt ud af klubben. Ej, det er sagt. Ja. Den har været dyr. Ja, det har ikke været godt. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad det betyder for dig, det at være en lokal dreng? Som du selv siger, alt du kan huske, det har jo været med et eller andet i den her FCM-familie, sådan fodboldmæssigt. Altså, betyder det noget ekstra, at du kommer fra det her område har gået hele vejen, også måske for at inspirere nogle af de andre unge, som jo ser op til dig? Ja, det betyder sindssygt meget. Der er ikke noget federe, når der kommer nogle små drenge hen og siger, at de gerne vil være ligesom en, som går selv og kæmper med det hver dag. De har også en lang rejse foran dem, og hvis jeg bare kan hjælpe dem lidt og være et forbillede for dem, det betyder jo alverden. Og så også ved jeg, at alle dem hjemme i Roslo er stolte og super glade, og dem, der render og træner der, de ser op til mig. Det er jo den fedeste rolle at være i, og kunne give noget videre til dem. En af de ting, som har været meget i øjnefaldende ved din udvikling her i de senere år, det er jo, da du kom op. Du har altid været den der udfordrende spiller, der skaber masser af chancer, men i starten kæmpede du måske lidt mere med at få slutprodukt på. Altså, der var jo ikke lige så mange mål, til du så i sidste sæson står som topscorer i Superligaen. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad det er for en udvikling, du har gået igennem som seniorspiller, men også hvordan du har arbejdet med dig selv? Først og fremmest, så tror jeg, jeg har taget lidt lære fra dem, der har været omkring mig. Jeg har altid haft nogle spillere på holdet, som har været bedre end mig, som har scoret flere mål, og som har kunnet det der med at lige få prikket den ind. Jeg husker Dreyer, og så har der været Kappe og Wikheim, da jeg lige kom op, og Paolo Nacho, alle dem her. Og så har der selvfølgelig været Duncan som træner, som virkelig også har banket ind i hovedet af mig, at du skal fandme løbe derind, hvor målene bliver scoret, og du skal ikke stå uden foran feltet og kigge og vente på, at den kommer, du skal ind og angribe. Så jeg tror mest af alt, det har været læring fra nogen, der har vidst bedre end mig selv. Og det er et godt råd, som jeg kan give til dem derude også. Altid tage i lære for dem, der er bedre end dig.
Og det er også noget, jeg skal tage med mig nu, når jeg kommer til en større klub, hvor der er nogle spillere, som bare har meget mere erfaring end mig. Så jeg glæder mig til at hive ny læring ud af dem også. Og nu har du været her i FCM i rigtig, rigtig lang tid, og du nævnte også indledningsvis, at du har fået nogle rigtig gode bekendtskaber og nære venskaber. Også kan du bruge lidt ord på sådan tiden? Hvem er egentlig de der bedste holdkammerater? Hvem er du tættest på? Er der nogen sådan medspiller, du vil fremhæve sådan af forskellige årsager gennem den tid, du har været her? Ja, der er jo helt vanvittigt mange. Jeg har jo bekendtskaber helt fra ned fra U13, som jeg stadig mødes med et par gange i ugen. Og så har jeg selvfølgelig fulgt med Dyr, Nicolas, hele vejen op igennem rækkerne, stadig til den dag i dag. Og så er jeg blevet sindssygt gode venner med de gamle også, Løssel, Gardenman, Dalsgaard osv. Og alle brasilianerne også har jeg haft det så fedt med at danse og lave sjov med dem. Så der er fandme mange, jeg kommer til at savne, og som jeg håber, jeg kommer til at se igen. Men jeg er sikker på, sådan bekendtskab i fodbold, man mødes på kryds og tværs på et eller andet tidspunkt. Det er 100% sikker på. Nu bliver det jo så Lazio, hvor du skal ned og gøre et indtryk i en ny klub, og blandt, som du selv siger, en masse andre og nye holdkammerater. Lazio, dem mødte du jo to gange i efterårssæsonen, et lille års tid siden. Hvad var det for et indtryk, du fik af Lazio som fodboldklub? Det tænker jeg også var med til at danne årsagen til, at det er dem, du vælger at skifte til nu. Jamen, jeg kan huske, da vi skal spille mod dem dernede i Rom, der sidder vi og snakker sammen ved morgenbordet og siger, hold kæft, hvor kunne det være fedt at spille her en dag. Altså, det er jo bare en gigaklub og fede fans og fedt stadion og fed historie. De har jo bare hele pakken, så jeg kunne sige, at jeg skal derned og spille, det er helt surrealistisk og en kæmpe drøm for mig. Det er sgu ikke noget, jeg havde regnet med. Jeg spillede godt mod dem, men jeg havde alligevel ikke tænkt, at det skulle ende, som det gør nu. Men det kan gå stærkt i fodbold, og det gælder om at gøre det godt på de rigtige tidspunkter. Og det gjorde jeg, og det, jeg er glad for, at jeg spiller nogle gode kampe mod dem. Må du høre lidt fra italiensk side på baggrund af de kampe, så kom der nogle beskeder i indbakken og sådan lidt, for du var jo virkelig kampafgørende, både i Herning selvfølgelig, men også dernede, hvor du scorer, men det endte i et nederlag. Har du hørt fra italiensk side efter kampen? Ja, det har jeg set med. Men jeg kan huske en historie, sådan et par dage efter vi har spillet mod Lazio, der siger min far til mig, at du skal måske tage til Lazio. Står der her i en eller anden italiensk avis, han kan lidt italiensk, så siger han, de har også lavet et interview med dig, står der. Så siger jeg, nå, hvad fanden. Og så står der, at Gusto Isaksen er vild med klimaet i Italien. Er vild med maden, specielt hans livret, der er ravioli, som han siger. Jeg siger, hvad fanden, jeg skulle aldrig udtale mig til det der. Så det startede lidt der, og så lidt siden har der været sindssygt meget med Italien og sådan noget, men jeg er glad for, at det lykkes her til sidst. Jeg tænker også, det må være et halvt år siden, der er du jo på besøg i Rom. Det er så efter vores Europa League-kampagne, der ligger jo transfervindue der om vinteren også. Du er afsted med din kæreste Olivia, du lægger et billede op. Jeg tror, det er en weekendtur. Du lægger et billede op, hvor I er i Rom og spiser, og det nærede jo også en masse af den her transferspekulation. Kan du sætte lidt ord på, var det bevidst, eller var det med et glimt i øjet, eller og genererede det også den der trafik, som du nævner her? Nej, det var med et glimt i øjet. Vi havde en friweekend, og vi skulle lige træne om fredagen. Så sagde de gamle til mig, at du bliver simpelthen nødt til at lige lægge et billede op, når du er nede i Rom. Så tænkte jeg, okay, det prøver jeg lige. Jeg tænkte ikke, at det ville skabe så meget på styr, men så lagde jeg det op, da jeg var på weekendtur, og så fik jeg jo sindssygt meget besked, og du skrev til mig, og sådan, det var helt vildt. Men på det tidspunkt vidste jeg godt nok ikke, at jeg skulle derned og spille, men det er vildt nok, at det sker nu. Som fodboldspiller, så søger man jo altid sådan at give sig selv de mest optimale betingelser, og træning og alt muligt andet. Er du også begyndt at lære italiensk, så du kan få en god start i Lazio? Jeg har startet, ja. Det er sgu lidt svært. Jeg startede, da jeg kunne tre år. Så det bliver tof, men jeg kommer til at give den gas med det, og så forhåbentlig kan jeg snakke det inden længe. Fordi jeg tænker ikke, at der er så mange, der snakker engelsk dernede. Jeg tror, det kører på italiensk. Så det er med at lære det hurtigst muligt. Det har jeg også set på brasilianerne her. Altså,
hvor hurtigt de bliver integreret, når de, når de lærer sproget, det, det giver sgu bare lidt. Kan du sige noget til kameraet på italiensk? Nej, det venter vi med. Det er godt. Ja, Lazio i sig selv, det er jo en kæmpe klub, det har du været inde på. Sølvvinder i Italien i sidste sæson, og nu venter der et Champions League-gruppespil. Det er jo noget af det største, den største scene, man kan spille på. Hvad ser du frem til i Lazio som, som fodboldspiller? Kampen mod Roma, og bare Champions League, og kæmpe opgør, og nye oplevelser, og jeg tager det stille og roligt en dag ad gangen, og så prøver at lære så meget, som jeg kan, og suge til mig. Jeg skal kæmpe for min plads, og forsøge at komme ind på holdet. Det bliver ikke nemt, men jeg glæder mig, og jeg tager det stiv arm, og brystet fremme, og så jeg er ikke bange for noget, og jeg glæder mig til at give en gas dernede. Nu når du rivalopgået mod Roma, så nu er det først, du har også været en af dem, som man virkelig har kunne mærke, at de har derbykampen mod Viborg har betydet rigtig meget. Altså, kan du prøve at sætte ord på den der følelse der med, og man lever jo lidt for den klub, som man er i, og det har du jo været en af, ja, dem, som også virkelig har gjort. Kan du sådan, også i Midtjylland, men også det, der kommer, så hvorfor er det, man lever sig så meget ind i det, når man er i en klub her? Nu har du været her. Ja. Man kan sige, at Midtjylland flyder lidt i årene, ikke? Så det, ja, kan også være en del af det. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvad det betyder? Jeg tror først og fremmest, det er, at man virkelig kan mærke fansenes betydning for de kampe, og man vil gøre alt for sine fans, så jeg tror, det bunder ud i det, at man bare vil give sig selv 100%, fordi man ved, hvor meget det betyder for dem, og derved tror jeg, det kommer til at betyde meget for en selv. Kampen mod Viborg har været altså fucking sjov, og kæmpe oplevelser, kæmpe fest med fansen efter og sådan noget, jeg glæder mig til at tage det videre. Jeg tror måske, det bliver lidt mere gang i den, end på MTH Arena, selvom det har været altså magisk opgør mod Viborg. Så glæder jeg mig også til at prøve det på næste niveau. Og netop det her fansene, så nu har vi jo en platform, hvor du kan sende en afskedssalut. Ja. Er der nogen, eller en tak, du vil sende til fansene og de omgivelser, der har været i Midtjylland i de 11 år? Ja, jeg vil gerne sige tak. De har støttet mig hele vejen igennem, og selv da jeg kom op i førsteholdstruppen og ikke var så god, så troede de på mig stadig, og de har sgu altid været søde og gode ved mig. Her forleden, da jeg brændte mit andet straffespark i streg, kommer vi ud igen til pausen, og de synger mit navn. Det er sådan nogle små ting, der betyder så meget for en spiller, så jeg vil bare sige tusind tak til dem, og så håber jeg det på gensyn. Netop på gensyn, det er der helt sikkert mange, der vil spørge om. Er det fuldstændig udelukket, at Isaksen han trækker en Midtjylland-trøje overhovedet igen en gang i fremtiden? Nej, jeg håber, det kan ske en dag igen, men de ved også godt, at jeg gerne vil ud og opleve verden nu. Så må de komme og besøge mig. Det er klasse. 11 år i FC Midtjylland, det betyder også, at du har mødt rigtig, rigtig mange mennesker i klubben. Er der nogen, du sådan vil rette en tak til for den hjælp, de har givet dig, eller bare har været omkring dig? Er der nogen særlige bekendtskaber, der også lige skal have en tak med på vej? Altså, jeg tror specielt sådan nogle, altså de frivillige og holdledere og trænere hele vejen igennem. Hold kæft, de har været skønne og betyder rigtig meget. De betyder mere for os spillere, end de lige tror. De knokler så meget. Så jeg vil bare sende en stor tak til dem også. Og tak for alt, de har gjort for mig og for hvem de kommer til at hjælpe i fremtiden også. Nu flytter du for første gang i din karriere langt væk fra, ja, familie. Man kan sige, din kæreste også selvfølgelig, men hun er jo så flyttet lidt væk fra dig til at starte med. Hvordan kommer det til at være, Gustav, stå helt på egne ben, for du har alligevel været tæt på familie også. Det er også noget, man ser frem til i det der, ja, næste skridt af udviklingen. Jeg glæder mig. Det bliver mega fedt. Men jeg har også hørt fra Gilla, at det skulle være rimelig tof. Og når først familien er taget hjem, og man sidder alene i et nyt land, så er det først der, det går rigtig op for en, hvad er det, man har givet sig ud i. Så jeg er spændt på, hvordan det bliver, men jeg kommer til at tage det i stiv arm og igen brystet frem. Jeg er ikke færdig nu. Jeg er først lige startet, så jeg glæder mig til fremtiden, og jeg frygter den ikke.